Hej YouTube. Den der server, som vi skulle spille på, den altså min vens server, Gabriel, ja, fra mine videoer. Hans server, den er lukket ned, altså fordi at Prima Servers, de har simpelthen valgt at snakke med Gabriel, og sådan jeg har forstået det, og så at skifte til 1,8 i stedet for 1,9. Og det er simpelthen resulteret til, at Prima Servers har snydt ham. Så nu han har prøvet alt, og nu er hans simpelthen sin server ødelagt. Men derfor så vil jeg bare spørge jer igen, om vi vil have en helt normal Minecraft server. En Minecraft serie, bare helt normal. Altså, I må også stille ned i kommentarerne, hvad I vil have at se. Vi kan også lave en Skyblock serie, eller Prison serie, eller ligesom på Gabriel server, der var der Prison, og det var så det, jeg skulle optage. Men det må I lige stille ned i kommentarerne, hvad I har lyst til. Så hej YouTube.